Hej. Hej. Fantastisk. Og du vil synge? Jeg vil gerne synge et nummer, som jeg har skrevet. Yes, perfekt. Og har du en titel? Og... Ja, det hedder Sometimes. Ja. Min sang handler om, at jeg er meget taknemmelig for det, jeg har. De mennesker, som jeg elsker, og den kærlighed, som jeg får fra dem. Og så er det også noget, jeg kan være bange for at miste. Så det er sådan en blanding af, glæde og smerte. My daydreams and interrupt with your kiss. Sometimes I wish I was more simple-hearted than this. Sometimes I feel like I'm too late for my life. Is it crazy of me to believe there is ever gonna be you and me? How can I keep longing for you if we don't ever meet? I am calling you from within my soul. Jeg sidder og græder lidt herovre, det er rigtig godt, det er rigtig godt. Det er dejligt, jeg er rigtig glad for. Og så fik du Thomas Blachman til at græde. Ja, det var fantastisk. Det er det. Så du det, mens du sang? Hvad? Så du det, mens du sang? Ja, men jeg lod være med at fokusere på det. Hvad tænkte du? Jeg tænkte fedt, fedt. Jeg ved fandme ikke, hvad sker. Jeg tuder normalt, ikke? Det gør jeg ikke. Jo, så skulle det være Tony Bennett eller alle.